elsker bare bacon og salat. Og jeg elsker også Victor. Han er fucking grim. Og han lugter af bacon. Fordi jeg elsker bacon. Han hedder Victor Gamer. Og han er på YouTube sammen med den mandige strus. Se på dem. Yeah! Hvad så der, YouTube? Det er så fedt. Ja, jeg var så smuk, ja. Ja, jeg er smuk. Jeg laver YouTube, mor. Juhu! Så der. Ja. Ja. Ja, man.